præsentere MC. Wow. Det er det, jeg stemte. Jeg stemte noget andet. Ja, det er en god test. Min mor malede i delirium tremens. Mindede selv mest om et maleri, Kvium helst ville forglemme. Så intenst penslen ind på gulvet til tider. Folk får sjældent ansat mennesker, de fordrukne individer, men der er altid en grund til, de lider. Jeg er ikke forsvundet fra din side, for du er altid i mine tanker, mor. Plejede at pjekke fra skole, bare så jeg kunne være dit anker, gjorde. Du lærte mig at sætte pris på ord. Vil være lige så stærk som dig, når jeg bliver stor. Her, mor, du tabte penslen. Hårdt humøret, viljen til at leve, besindelsen. Jeg selv går på vej. Jeg ser op til dig, men jeg ser ikke op til dig. Kunne aldrig tro på det fis. Hvis jeg troede på noget bedre efter livet, ville jeg selv have gjort det forbi. Du så din datter blive mor til den pige. Jeg er overbevist om, at du til sidst døde lykkeligt, bare du beskyttede dine. Vi har alle problemer. Bidt mig ind, jeg kunne løse dine. Skriver tankerne ned, så andre ikke behøver at høre mig skrige. Alt er begyndt at rime, men der ikke står der ihjel, gør det mere besynderligt. Glad for livet. Det ville være synd at sige. Min far så på mig grædende, sagde han ikke kunne have fundet sig en kønnere pige. Vi nynner din melodi, skønt vi er tyndt for energi, mig min mor tilbage.